I denne video viser jeg min egen strategi, som jeg bruger i dag på Rabbit Road, for at optimere mine chancer for at vinde. Før gjorde jeg det samme på Chicken Road, og det gik rigtig godt. Jeg har tjent en del penge på den måde. Jeg forklarer jer bare mig hvad. I store træk af hvad jeg altid har gjort, er at jeg spiller på easy og laver små bets. Faktisk hvad jeg gør, er at jeg aldrig går meget langt. Og hver gang casher jeg ud meget tidligt. Faktisk ja, jeg vil vinde lidt, men faktisk på volumen vil jeg ende med at vinde ret mange penge, selvom det tager tid. Og faktisk, det er den store forskel mellem folk, der taber på denne slags spil, og dem, der vinder. Faktisk taberne gør for det meste det, at enten spiller de med store indsatser, eller de spiller med store vanskeligheder, fordi det så øger deres gevinster meget, og allerede ved den anden ting kan man vinde det dobbelte af, hvad man har satset. Bortset fra, at man faktisk har så stor chance for at tabe ved at gøre det, at man vil miste sine penge mere end noget andet. Så målet er virkelig altid at spille småt, og det vil tage tid. Hvis man spiller lidt hver dag, kan man vinde nogle euro mere end det. Du kan også prøve at bette lidt mere for at prøve at vinde lidt mere, men selv det kan jeg jo ikke så godt lide at gøre. Jeg foretrækker at spille småt, fordi jeg synes, det er meget mindre risikabelt. Og faktisk, hver gang jeg gør det godt, måske kan vi prøve op til den fjerde hop, det bliver 50 cent. Og du kan vinde 5-10 euro sådan hver dag, mens de mennesker, der taber, det er dem, som er for grådige, faktisk. De vil for meget gå for langt, fordi faktisk multiplikatorerne, da de efterfølgende kun vokser, og der for eksempel det er enormt, der er folk for eksempel, lad os forestille os, at de når hertil, de vil sige, jamen det er alligevel ærgerligt, jeg kan tage en tur mere, eller jeg kan gå efter jackpotten, der er lidt længere væk, og faktisk det er på det tidspunkt, at du taber. Så faktisk bare spil små beløb, og du vil se, at du vil vinde meget mere, end du vil tabe. Og på lang sigt faktisk, da denne slags maskine, det redistribuerer til, når faktisk det er et pengespil. Så i pengespil ved I, der er vinder, der er tabere, og faktisk det meste af tiden er taberne bare dem, der straks vil have store multiplikatorer, eller for eksempel dem, der vil spille super langt. Og for eksempel der, jeg har allerede vundet en euro, jeg tager dem, der er folk, der ville være gået længere. Så det er mit tip. Men pas på, der er store svindelnumre i omløb, og jeg vil benytte denne video til at tale om det. De fleste gange, når det er pengespil, så betyder pengespil stor svindel. Den største svindel, der findes, og det var den samme svindel, der var på Chicken Road, er folk, der for eksempel på TikTok eller Instagram eller Telegrammer vil fortælle dig, at de har fundet en ny platform, der giver en vild bonus, jeg ved ikke hvad, og hvor du har større chancer for at vinde. Kort sagt, de opfinder en historie. På denne slags platform faktisk, ja, I vil kunne vinde. Så faktisk saldo vil bare blive ved med at stige hele tiden. Men i det øjeblik, hvor du vil trække pengene ud, altså få dem ind på din bankkonto for at gå, jeg ved ikke, købe en iPhone, vil du ikke kunne, fordi platformen vil blokere dig af en eller anden grund. Så det skal man være meget opmærksom på. Hvad jeg anbefaler, det er, at jeg har testet mange platforme. Jeg har spillet Chicken Road i meget lang tid, og nu Rabbit Road. Og faktisk i beskrivelsen og i kommentaren vil jeg sætte et link enten til en platform, som jeg kender godt, og hvor jeg ved, at jeg allerede har fået mine penge tilbage, eller til flere platforme, lidt når jeg er afhængigt af de seneste platforme, som jeg spiller på Rabbit Road. Og så vil jeg ændre linket fra tid til anden, hvis der er behov. Så på den måde så er du sikker på at være på en platform, der er pålidelig og virkelig betaler dig. Og den anden svindel, som er meget kendt, er den, hvor der er folk, der vil fortælle dig for eksempel at komme på deres Telegram, fordi de bruger en software. Deres software, der giver dem mulighed for at forudsige det næste træk. Og faktisk, den slags software, der kan forudsige det næste træk, det findes ikke. Faktisk, alle sådan software, det er super sikkert. Altså spil som disse, de er super sikre. Og så faktisk, de vil fortælle dig, for eksempel, jeg går videre, og der kan jeg fortælle dig, at på niveau 2 vil du blive fanget. Så derfor gør cash out før. Hvorfor gør de det? For det første, fordi de får dig til at installere noget, og det kan potentielt være en virus, så der er alle de problemer, det kan medføre. Og for det andet, fordi de vil sige til dig, jamen det virker kun på en platform, og det er denne her. Faktisk vil de føre dig til disse svindelplatforme, som netop tillader dem at tjene penge. Det er faktisk platformene, der gør det, der betaler for det. På den måde så tiltrækker det spiller, som til sidst ikke betaler. Så vær meget forsigtig med disse to store svindelnumre. Spil, som jeg siger, det er ærligt talt det mindst risikable. Brug de platforme, jeg har lagt i beskrivelsen og i kommentaren, og I vil se, at på lang sigt vil I tjene penge